Den øvelse, jeg vil udføre, hedder produktion af insulin. I denne øvelse vil jeg genmodificere gærceller, således at de producerer insulin til behandling af type 1-diabetes, og derefter teste effekten på en laboratoriemus. Men hvad er insulin egentlig? Insulin er et protein. Når mennesker indtager mad, stiger deres blodsukkerniveau, og insulin går ind og binder sig til kroppens celler, som gør, at man kan optage glukose fra maden, og blodsukkerniveauet falder igen. Ved mennesker, som har type 1-diabetes, producerer betacellerne i bugspytkirtlen ikke nok af hormonet insulin, hvilket kan have mange ubehagelige følger. Først går jeg til computeren og bestiller noget designer-DNA. Formålet med det er at finde det proteinkodende gen. For at gøre det skal man kende rækkefølgen af aminosyrer i proteinet. Denne kaldes primærstrukturen. Nu kan den genetiske kode bruges til at oversætte aminosyresekvensen til codons, altså til en tilsvarende DNA-sekvens. Først indsætter jeg en promoter. Denne aktiverer for transkriptionen. Den tiltrækker særlige proteiner, som kaldes transkriptionsfaktorer. De binder sig til promoteren og viser RNA-polymerasen hen til DNA'et, så transkriptionen fra DNA til mRNA kan begynde. Derefter indsættes et ribosombindingssite, som hjælper med at lave en translation fra mRNA til protein. Ribosomet binder sig til ribosombindingsstedet og starter translationen lige inden startkodon. Derefter indsætter jeg et startkodon. Det er altid ATG, som koder for aminosyren metonin og angiver, at her begynder det egentlige kodende gen. Så skal jeg indsætte mit kodende gen, som er insulin. Derefter et stopkodon, som angiver, at nu er det kodende gen færdigt. Endnu et ribosombindingssite, et startkodon mere. Så noget antibiotikaresistens B, som skal bruges ved selektion af de gensplejsede celler. Et stopkodon. Og til sidst en terminator, som sørger for, at RNA-polymerasen stopper transkriptionen, så der ikke transkripteres en masse irrelevante mRNA. Dette kan forstyrre det endelige celle og kan skabe et ustabilt produkt. Det gen, som ønskes brugt, skal aktiveres i cellen, og derfor skal det ledsages af nogle regulerende DNA-sekvenser. Sekvenserne sidder allerede i ekspressionsvektoren, som derfor ofte bliver brugt til at ledsage det ønskede gen. Dette er dog allerede gjort, når man bestiller sit designer-DNA. Nu skal jeg finde den ønskede celletype. Den celletype, der ønskes brugt til at producere det biologiske stof, skal vælges med omhu. Bakterier er simple, men hurtige og nemme. Avancerede medicinske proteiner vil typisk bedre blive dannet af celler fra pattedyr, som er meget vanskeligere at dyrke. Jeg vælger en eukaryot gærcelle, da disse har et endoplasmatisk reticulum. Eukaryote celler kan eksempelvis glykosere, som er at tilføje sukkergrupper til proteiner. Derfor henter jeg en gærcelle i skabet, og derefter noget antibiotikum B, som senere skal bruges ved selektionen. Dette skal jeg bruge til at tilsætte til PT-skålen, som alle bakteriekolonierne er på. Kun de gensplejsede celler vil kunne gro på næringspladen med antibiotikum, fordi de har opnået resistensgen i gensplejsningen. Derudover henter jeg en PT-skål og et reagensglas. Jeg går nu hen til min arbejdsplads med alle mine forskellige delelementer. Inden jeg går i gang med mit arbejde, tænder jeg for bunsenbrænderen, for at mit arbejde bliver så sterilt som muligt. På den måde undgår jeg, at der kommer for mange bakterier på min arbejdsplads. DNA'et skal nu indsættes i den nye værtscelle, som er gærcellen, og det gør også ved elektroforese. Her udsættes cellen for et elektrisk felt, der gør, at cellens membraner er gennemtrængelige, og derved kan DNA'et diffundere ind i cellen. Det kaldes også transformation. Derfor blander vi gærceller og det designede DNA, oprenser det med en pipette og putter det i elektroporatoren. Der bruges en ny pipettespids hver gang for at arbejde så sterilt som muligt. DNA'et diffunderer først ind i cellen. DNA-polymerasen starter transkriptionen fra DNA til mRNA. mRNA-strengen kommer ud. Her ser vi, at det bliver kopieret via basepakkensreglen. Ved terminatoren stoppes transkriptionen. Nu vil der ske translation. De forskellige codons bliver oversat til aminosyrer i proteinet. Til sidst ses et stopkodon, som stopper translationen. Nu bliver proteinet foldet sammen i en 3D-struktur. Nu skal der ske selektion.
Det går ud på, at jeg kun er interesseret i at få fat i de gensplejsede celler. Derfor har jeg indsat et selektionsgen, som har gjort, at de nu er immunt over for antibiotikum. Derfor tager jeg det færdige protein og kommer i en petriskål. Bagefter kommer jeg noget antibiotikum på, for at det nu kun er de gensplejsede celler, der vil være tilbage, fordi de andre er blevet udryddet. Det gør man blandt andet også for at undgå, at de ikke gensplejsede celler skulle bruge alt for meget næring i stedet for de gensplejsede celler, og derfor hæmme dem. De gensplejsede celler kommes nu i et varmeskab, hvor de kan få lov til at formere sig. Derefter flytter vi cellerne fra en petriskål for at putte dem over et reagensglas, hvorefter de kan få lov til at komme i varmeskabet igen for at sterilisere det. Imens der er lidt ventetid, vil jeg forklare lidt om transformation. Det er nemlig meget forskelligt, hvilke metoder der virker på de enkelte organismer. Elektroporation er en nem og hurtig metode, hvor en blanding af DNA og celler udsættes for et kortvarigt elektrisk felt i en elektroporator. Herved bliver cellemembranen permeabel, og nogle af cellerne vil derved optage DNA'et og blive transformeret. Cellerne vil efterfølgende være skrøbelige og skal derfor håndteres skånsomt, indtil de er kommet sig. Det var den metode, jeg brugte. En anden transformationsmetode er, hvor cellerne behandles kemisk med f.eks. calciumioner, så de kan optage fremmed DNA. Den nye genmodificerede organisme er i princippet klar allerede nu til at producere det rekombinante protein i store mængder, men for at få det største udbytte vil man typisk først eksperimentere i mindre laboratorieskala for at finde de optimale forhold. Derfor opsamles det for at komme over i en fermenter. I en fermenter kan cellerne vokse under forhold, som jeg selv kan styre. Dette er eksempelvis noget som pH og temperatur. Den væske, som er i fermenteringstanken, er salte og næringsstoffer, som giver de optimale vækstmuligheder. Temperaturen sætter jeg til 34 og pH til 5, fordi dette er de optimale forhold. Den blå kurve viser substrat, og den røde kurve viser, hvor meget produkt, det vil sige protein, jeg har produceret. Det ses, at mængden af produkt stiger. Nu skal mit produkt oprenses. Jeg høster proteinet insulin fra fermenteringstanken. Det opsamles med en kanyle, og vi finder ud af, hvor meget vores insulin virker ved at afprøve det på en mus. Først giver jeg forsøgsmusen noget juice, altså noget sukker, for at se, hvad der sker med blodsukkeret. Det ses, at det stiger hastigt uden at falde særlig meget igen. Det er derfor, fordi musen har diabetes og derfor ikke kan producere nok insulin. Jeg giver nu musen noget af det insulin, jeg selv har produceret, og det ses på kurven, hvordan den hurtigt regulerer sit blodsukker igen.